Ja. Hjertelig velkommen til Ranum F-School College til jer forældre og familier. Welcome to all families and parents to Ranum F-School College here on the very last day, the Dementia Day, the graduation day. And to all of you who have traveled very far, I hope that you will enjoy this sunny day in Denmark. It's not very usual, but now the summer has come to us. So, and we are very known for having sunny days for the very last graduation and dimissionsdag. Så kære forældre, kære elever, nyd nu det fantastiske vejr. Tag solbrændforskoldningen med. Det var cirka en time her, hvor vi er samlet. Og efterfølgende er der forfriskninger og mulighed for at få lidt frokost nede på torvet hernede, mens eleverne siger endelig farvel til hinanden inde i vores skolegård her. Så det bliver en lille times tid, vi er samlet. Vi skal starte med at synge. We'll start with a song, and it's called Giv os lyset tilbage. Give us back the light. Yes. Og kære elever, giv den bare max gas. Det er ikke set, at de gamle kan være med. Speech to you as students, as the authority, the headmaster, and I don't like to have to do this speech because during the last, especially the last 2.5 months, where we realized that we could actually conquer the world and travel out and also come back here and look at each other and say we did it, I felt so much stronger, but not alone, but together with you.
and so much stronger in the belief that we during this year made a big difference. We made a big change to all of you because we dared to trust you. We dared to believe in every one of you and said, you can stay together even though you are 468 teenagers. This is a little strange to gather this many young people together when parents are very afraid to keep you at home. So students, my last words will be in Danish because I have to speak from my heart. And I'm not even able of doing my real speech, as Matthew always says. You always say something that doesn't stand in the speech. That's right. But dear students, look up behind me and see the logo on the banner that has left now. I'll do that later with the technical staff. But there should be the Ukraine banner, and I should have checked it. No. But that actually melts everything down that I want to say to you in Danish. That growing up in a democracy, growing up with freedom, growing up with an understanding of what that means to you, only comes to a real life to you when you see the difference. And you've seen the difference in your travels, but also during the last half year when you looked into that there was a war coming close to Denmark. And also we had students here from Ukraine that also couldn't go back to there. So, kære elever, jeg har overhovedet ikke lyst til at holde den her tale for jer, men jeg har virkelig, virkelig brug for at sige til jer, at det her skoleår har været det skoleår, der har betydet allermest for mig. Jeg talte til jer på et tidspunkt omkring det at blive morfar, om det med forandringer i livet og sådan ting. Og jeg tror, jeg rigtig kunne mærke, at jeg var rørt i den situation. Og det er noget, som bare vidner om, at nu skifter man til en anden rolle i livet. Nu er man gået over til den epoke, hvor man skal ikke bare tage sig af sine børn, man skal også skabe en bedre verden for sine børnebørn. Mange af jer forældre er i samme situation, og bliver det forhåbentlig. Men kommer I dertil en dag, så mærker I livet for alvor. Måske er der ikke andre tidspunkter end i dag, og så måske, når I engang forlader jeres ungdomsuddannelse, hvor I virkelig mærker livets alvor, så man nu skifter vi. I dag skal I dimitteres. Det betyder at afslutte og sende bort. I dag skal vi mindes hinanden, men vi skal også kigge dybt i fællesskabet. Og dybt dernede, der ligger der også længsten og kærligheden til hinanden, men først og fremmest længsten efter, at vi må mødes igen. Kære elever, tusind tak for et fantastisk skoleår. Først og fremmest tak, fordi I har passet på hinanden, at I har holdt en lille del af hinandens liv i hænderne og givet hinanden nærhed og venskab. Først og fremmest stor tak til dig, der har hjulpet en kammerat, som var ked af det, som havde svært ved at være hjemmefra, som måske havde mistet en god ven eller kæreste, mens man var på efterskole derhjemme, og skulle opleve det, at man kan miste. Livet er ikke uskyldigt længere, når man bliver voksen. Men at blive voksen i et fællesskab giver enormt stor tryghed. Tusind tak, fordi at I har løftet vores fælles mål med skolen og respekterer hinanden og giver hinanden individuel plads til også at kunne vælge et skoleår, kunne forme et skoleår, kunne prøve demokratiet ved at stemme om fagene. Tusind tak til alle sammen, fordi I bar over med, at vi ændrede skoleplanen 3 gange, og vi kom til efteråret, hvor det gik nogenlunde godt, vi kom ud at rejse, og så drømte vi om at komme ud i den store verden, og så lukkede det. Der var endelig en mutation af corona. Tusind tak for en fantastisk julefest. Kan I huske det? Ja, og vi dansede, og det måtte man have corona. Vi dansede, og så gav vi bare et kæmpe F-ord. Vi gav et kæmpe ord til fyrværkeri. Vi sendte det op til himlen og sagde til hele Ranum og til hele verden. Vi skal leve livet. Og så blev vi ramt af nemesis. Og så blev vi alle sammen coronasyge. Og så smittede I alle jeres forældre og jeres bedste forældre, så det gik jo faktisk rigtig skidt. Men så mødtes vi igen efter, at Mette havde lukket Danmark i en uge, og heldigvis ikke besluttede sig for at holde Danmark lukket, så vi kunne komme ud og rejse sammen. Der var en Rambo-dat, der hentede den eneste smittede pige, sin datter. Jeg har lovet at nævne dig i talen her. Det gjorde der eddermame godt. Fordi havde den her Rambo-dat ikke taget natfærgen op og kørt hele vejen igennem og hentet den her pige, så kunne vi alle sammen sidde i Norge i endnu 2 uger. Men vi fik smuglet den sidste rest, eller første rest af coronaen ud, så vi kunne komme hjem alle sammen. Nu er du nævnt. Tak.
det kom sågar i avisen i Norge, fordi vi gjorde det skide godt. Så kunne vi ikke komme til Rom, og så tog vi til Prag i stedet for, og jeg var med på turen der. Og vi lavede alt det, man ikke må, når man er teenager. Vi gik på værtshus, og vi gik på bryggeri, og vi så en masse ting. Og så, ja, men den 24. februar, og vi smagte ikke på det, men den 24. februar, stod jeg sammen med en gruppe drenge, der ikke havde kunne vælge, hvad de selv ville. Og så endte de på min side. Og så tog vi på Kommunistmuseet, og vi kiggede på billeder fra Blomsterrevolutionen. Vi kiggede på, hvordan det var at leve under Stasi-regime, hvor der var stikker, og der var, hvad hedder det, soldater og militær hemmelig politi over det hele. Og da vi gik ud derfra, så kunne vi høre i nyhederne, at Rusland havde invaderet Ukraine. Og vi sad lige og sundede os bagefter, og så faktisk ud fra en verden, vi havde set historisk med skræmte øjne. I skal ikke leve i en verden, hvor I er forskrækket, hvor I er skræmte. I skal leve i en verden med frihed, så I må aldrig nogensinde glemme det over på Randrup Skole. Og jeg forhåbentlig, og vi forhåbentlig, gav jer et dannelsesgrundlag for at ville og ture friheden og demokratiet og løfte jeres stemme. Og I ved, I skal være en aktiv del af det her samfund. I skal forhåbentlig ikke kæmpe krige, men I skal stå bagved de følelser og den ret og det liv, vi har til at være frie. Kære elever, tag de her ord med jer, for de kommer til at betyde rigtig meget for jeres fremtid. De kommer til at betyde rigtig meget for vores generation og for mit barnebarn. Tusind tak for et rigtig godt skoleår på Randrup Efterskole. Giv en anden kæmpe hånd. Gamle dage, der er vi så 10 år tilbage, der sagde vi ikke så meget til forældrene. Og vi regnede sådan set med, at I var glade for at få dem tilbage igen. Det gør jeg så i dag. Kære forældre, I har haft rigtig travlt med at sætte kursen for jeres unge mennesker. I har en stor, I er aktive, mere aktive end tidligere i deres liv. I er bekymrede for deres fremtid. I styrer på sidelinjen. Da vi havde nye elevers dag for nogle måneder siden, der advarede jeg direkte mod curlingmøder og rainbow dads. Men I skal vide, forældre, at nu tager I imod en flok unge mennesker her, som på trods af hvad der ventede i forhold til corona og usikkerhed, har for manges vedkommende helt bogstaveligt lært at tage roret i egen hånd og sætte kursen. De er, som en kliché måske siger, blevet 7 år ældre bare på det her år. Men det er ikke sikkert, at I kan se det i aften og i eftermiddag og de næste par dage, for de er simpelthen fuldstændig udbumpede og dødtrætte. Så de skal nurses og pleases, der skal passes på dem, de skal beskyttes for alle omverdens ting, og virkelig have noget rigtig dejligt, varmt bad og mad osv. Og, og om et par måneder, så dukker det op igen. Ja. Så nu har I chancen, nu har du chancen som forældre til at sige, hver gang der kommer, kan du ikke lige vaske med tøj? Lærte du ikke det på efterskole? Nej, der skal ryddes op på værelset. Lærte du ikke det? Ej, jeg ved godt, der er en, der sidder og ryster på hovedet, det var en far. Ej, jeg må også sige, hvis det var en søn, der var her, så har han ikke helt lært det endnu. Men vi har kæmpet kampen sammen, og vi ved, at stikkontakten, støvsugeren, skal i stikket først, inden man begynder at flytte røret. Og røret skal man ikke slå med, det skal man skubbe med. Ja. Jo, kære forældre, der er noget at bygge videre på, og det er det, jeg vil sige til jer. Tusind tak til alle de forældre, der har været med til at holde nogle fantastiske fester, også på trods af corona, også på trods af politiske debatter om unge og alkohol. Tusind tak til forældrene for at bakke omkring det frivillige forældreråd. Yes. Giv en anden hånd på det. Jeg vil slutte af med at udstille, hvor gamle vi er her på Randrup Efterskole. Fordi i går kom en lærer til at tænke på, dengang vi hørte ordet hashtag første gang. Vi gik fuldstændig i panik. Hvor var det hash henne? Og vi slog virkelig sådan, alle elever, de var sat op på en linje, ikke? Hvem kunne det være? Og så gik det lige et par år. Og nu kan jeg sige med sit tro, hashtag togetherness, hashtag Randrup Efterskole, hashtag lev livet.
Tak skal I have. Så skal vi have vores 10. plusband heroppe at spille. So good at English, but I'll try my best. So we are a hygge band here from Ranum, and we have just had a lot of fun playing together, and now we want to play like one of our numbers for you guys, and it's called Hurtig Hænder by Minds of 99, and many of the students have heard it many times, but yeah, maybe you guys want to hear it too. So yes. And sing along if you want to. Og husk at holde om hinanden, guys. Noget er på vej. Ikke i rute, men på vej. Vi drikker vin og danser til. Bygger luftkasteller her. Og lever og elsker som mennesker.
okay alle sammen, og nu vil jeg bare lige gerne sige på dansk. Jeg har sat virkelig pris på rigtig mange af jer år, og det har været et fantastisk år sammen med jer. Så jeg synes, I skal give jer selv en hånd, for at have gjort vores år fantastisk. I er fucking awesome. Tak til 10 plus musik hyggeholdet, og nu skal vi over til nogle anerkendelser, så Og den første anerkendelse er en pris, der er blevet uddelt på Arnum Efterskole igennem nogle år. Det er et samarbejde, vi har med Rotary i Løgstør. Jeg vil gerne byde velkommen til Jens Schulz her, som er præsident for Rotary. Jeg vil gerne starte med at ønske jer rigtig hjertelig tillykke med et veloverstået år på Ranum Efterskole College. Og det gælder selvfølgelig jer alle sammen. Og som Olof sagde, jeg er præsident og Rotary i Løgstør. Og vi har i mange år uddelt den her pris til den bedste kammerat. Og det er ikke kun her, men på alle skolerne i den gamle Løgstør Kommune. Så spørger I sikkert, hvad er Rotary? Vi er en klub af mænd og kvinder, som i vores fritid arbejder på at gøre verden til et bedre sted at leve. Det gør vi blandt andet ved at hjælpe nødstedte efter katastrofer, ved at være med til at bygge skoler og lægeklinikker i nogle af de fattigste lande i verden, ved at forebygge sygdom, blandt andet ved massevaccinationer i lande, som måske ikke selv har de samme muligheder, som vi har i vores del af verden. Vi sender hvert år tusindvis af unge på skoleophold i andre lande, for derigennem at skabe venskaber, som på sigt kan være med til at skabe fred i verden. Man går nemlig ikke i krig mod sine venner. Fordi vi globalt er flere end 1,2 millioner engagerede medlemmer, fordi vi alle arbejder gratis og selv betaler vores udgifter, fordi vi har sæde i FN's generalforsamling, og fordi vi har opbygget en af de største private fonde i verden, så kan det virkelig mærkes, når Rotary går ind i et projekt. I Løgstør Rotary Klub er vi en del af dette store netværk, og vi arbejder både globalt og lokalt med forskellige projekter. I øjeblikket er vores vigtigste projekt, at vi hvert år sender en ung til skolegang i et oversøisk land, som typisk kan være USA, Indien, Brasilien eller Japan. I gengæld tager vi imod en ung fra et af disse lande, og vi sørger for skolegang, rejsekort, lommepenge osv. til vores udvekslingsstudent. Et andet vigtigt projekt er uddeling af kammeratskabsprisen. Og det er derfor en glæde for mig i dag at uddele prisen til en elev, som blandt sine kammerater er valgt for altid at være glad, hjælpsom, sød mod alle, hilser altid, spreder god stemning og energi, er entusiastisk, positiv, hyggelig og som en skriver, lægger sin arm om en, når man har behov for det. Jeg ved, at der har været tæt kapløb om prisen. Kun 7 stemmer skilte nummer 1 og nummer 2, men der er kun én, der modtager prisen. Så det vil glæde mig at se Sigurd Høgård Brå. Sigurd, og
for at du nu resten af dit liv kan huske, at du var på efterskole her i nærheden af Muslingebyen Løgstør, 8 km nord herfor, så får du bomærket for Løgstør, nemlig Muslingen. Tusind tak. Og så har jeg en kuvert til dig. En kuvert, der indeholder blandt andet et diplom, så du kan vise dine kammerater, dine forældre, bedste forældre, at du blev valgt til den bedste kammerat. Og så er der vist også lige lidt, så du kan få en sodavand på vejen hjem. Hallo, yes. Jamen, tusind tak. Det tror jeg ikke, det har set komme. Ja, jeg har ikke rigtig forberedt så meget at sige, men ja, jeg vil bare sige tusind tak alle sammen. Det har været et fuldstændig fantastisk år, og det vil ikke være det samme uden jer alle sammen. Og ja, der er mange, der siger der med, at efterskole, det er sådan det bedste år i dit liv. Og det er til dels også rigtigt, men jeg tror også, at det har været et rigtig godt år sådan, for mit liv. Jeg tror, at det har ligesom været med til at ja, gøre det helt lidt nemmere og bedre. Så det er godt, at jeg ikke tog direkte i gymnasiet, det er helt sikkert. Så ja. Så tusind tak alle sammen. Jeg elsker jer meget. Tusind tak for det, Jens, og tak til Rotary, og kæmpe stort tillykke til dig, Siggy. Så skal vi over til en anerkendelse mere, og det er lidt usædvanligt for Arnhem F-skole, men noget, som vi har valgt at indføre, efter vi bliver en international skole med rigtig mange unge mennesker fra hele verden, nemlig en anerkendelse af det højeste gennemsnit og den bedste faglige præstation i forhold til det med tal. Så det er lidt usædvanligt for en efterskole, men det gør vi faktisk, fordi det betyder rigtig meget også at være dygtig i livet. Så jeg vil give ordet videre til Matt og til Mie. Good afternoon, ladies and gentlemen. Isn't it hot out there? As you can maybe see from me. Some pressure for me today as well. I can see my son for the first time is watching me from the audience far away. So wave to him, please. Thank you very much. My mother is waving back. Don't need to wave to her. We do a lot of things at Radham after school. We go out travelling. We do profile subjects, activity subjects, culture subjects, all these kind of things. Yeah. But we are still a school. And funnily enough, this year they have actually gone to lessons. Luckily not online, because that was a nightmare. And there are some students that have done very, very well. In subjects, important subjects like English and maths, and the less important subjects like Danish. And we would like to recognize, thank you, international students, and sorry, Danish teachers, and we'd like to recognize these students up here. So we will start with, yep, ninth grade Elmain, so Nina Klasse Elmain, with the highest average in this class of 10.8. Wow. Please can we see Maya Vestlund Andersen. The 10th grade in the Danish department, so Tina Elmain with a, wait for it, 12. Yeah. Laura Sødegaard Olsen. Yeah.
Yeah, and from the ninth grade international class with 11.5, Alberta Yusel Dan. International, I'm going to take the credit because she was in my English class, with 11.3, Laga Kirkadel Lausen. That's four girls, boys. Take note, four girls. Come on, boys. And for everyone else, well done. Ja, vi overvejer at lave loft på højeste gennemsnit, ligesom politikerne gør. Det var en joke. Vi vil gerne se Rikke heroppe sammen med Jes. Og det er en helt speciel pris. Det er nemlig årets udviklingspris. Udviklingspris. Godt. Jeg vil også godt lige sige velkommen til jer alle sammen. Rikke og jeg har fået lov at uddele den her pris, og det er vi selvfølgelig rigtig, rigtig glade for, fordi det er en elev, der betyder ufattelig meget for os, der vinder den her pris. Vi har sådan snakket lidt sammen om, hvad er udviklingen, og for os er det sådan noget med, at man gennemgår en proces, hvor man går fra A til B på en eller anden måde. Men det er også noget med, at man skal være åben over for den udvikling, man nu skal gennemgå. Man skal være åben over for, at der er folk, der har en holdning, og folk, der forsøger at hjælpe ind i den rigtige retning. Og så må man ligesom sortere lidt i de her ting, man nu hører, og så finde ud af, hvad passer så til mig, og hvordan kan jeg udvikle mig bedst inden for det her. Det handler om, at unge mennesker skal jo nogle gange have noget støtte, og nogen skal have mere støtte end andre. Nogen kommer måske fra andre vilkår end andre, og nogen kommer fra mere gunstige vilkår end andre. Men det gør jo så også, at der er større basis for udvikling hos nogle mennesker. Den her elev, som vi gerne vil give en pris til i dag, har været igennem en længere proces end andre, fordi eleven har været her på skolen i 2 år. Det vil sige, at så har man jo også mulighed for at udvikle sig endnu mere, og vi har mulighed for at følge den her udvikling endnu mere. Jeg fik lov at være kontaktlærer for den her elev sidste år, og det er jeg enormt glad for at opleve den udvikling. Og da vi så nåede skoleårets ende, så blev vi enige om, at det kunne være en rigtig, rigtig god idé at fortsætte det her samarbejde. Men når man nu skal udvikle sig, så er det også godt, at der kommer nye tiltag til. Og derfor blev vi enige om, at der skulle et nyt hus til, og der skulle også en ny kontaktlærer til, så vi kunne udvikle os endnu mere. Så. Ja. Og den elev, der taler om, det er selvfølgelig Maja. Og ja, du må godt komme herop, Maja. Godt. Og det er selvfølgelig fordi, at den her pris gives til en elev, der har udviklet sig helt ekstraordinært, ud over hvad man ellers kan forvente. Og nu tog Jes lidt fat på det. Og nu siger jeg lige lidt mere til dig, Maja. Vi kendte faktisk slet ikke hinanden sidste år, men det kom vi til, da Jes han synes, det var en god idé, at du kom over til os. Og det er jeg glad for, at du gjorde, fordi jeg skal love for, at vi kommer til at lære hinanden at kende i år. Ja. Det kan være super let at dømme andre mennesker, når man ikke ved, hvad de kommer fra. Og vi vil godt komme med en opfordring til, at man skal lade være, hvis man er på vej ned ad den vej. Maja, du har en unik evne til at være åben over for andre mennesker, og din imødekommenhed, den overstiger alt, hvad man kan forvente. Hvis andre mennesker vil dig, så vil du også dem. Du skal vide, at vi her på stedet hver dag, det er ikke kun Jes og jeg, men det er også alle de andre voksne, som du har tæt kontakt med. Vi ser, hvordan du udvikler dig.
Vi er bevidste om, hvor du var hen, da du startede her hos os. Og vi er dagligt imponeret over din livsglæde, din viljestyrke, din tillid til andre mennesker og din evindelige stræben efter at skabe et bedre liv for dig selv. Lige om lidt, så er 2 år på Ranum Efterskolekollege slut, og du skal i gang med et helt nyt kapitel af dit liv. Du skal i din egen lejlighed, og det bliver kæmpestort, og du har glædet dig helt vildt. Men lige i dag skal der lige siges farvel. Du har ovenikøbet også skaffet dig selv et job, så du også har noget dejligt at tage dig til, og en god start på dit nye liv. Du skal vide, at vi er altid lige her, og du flytter heldigvis ikke sindssygt langt væk. Og vi forventer, at du kommer og besøger os. Og det er ikke kun Jes og jeg, der vil blive ked af det, hvis du ikke kom. Det er også alle de andre voksne her på stedet. Maja, du er fandme noget helt særligt, og du skal nok klare dig. Tillykke med den pris, Maja. Jeg regner med, at du kommer forbi mit kontor også. Vi skal høre elevkoret synge sidste gang. Værsgo. Good morning, everyone. I think it still is. Just about. Have we reached 12 o'clock yet? No. Good morning, everyone. I'm the leader of the choir here, and we've chosen to sing a song today, which isn't necessarily a goodbye song. It's a song about love, a love that's built up through more than just words. Because as all of you have experienced this year, the love between each other, the love of friends, girlfriends, boyfriends, roommates, it's more than just about what you say to each other. And today we're saying goodbye, but the actions and the love that you share will live on through the way in which you interact with each other. This song, more than words, goes out to all of you to say thank you for a wonderful year at school college. I love you. It's not the words I want.
Tusind tak til vores kor, og fantastisk at lytte til og mærke. Så skal vi have en tale fra vores elev. Spændt. I think that's a little better, maybe. Bear with me one second. So before I start the speech, I just want to let you guys know that Olav came to me 20 hours ago and asked me to say something, so please bear with me. And also, this speech includes a few inside jokes, so if the people around you are laughing, be a part of the togetherness and laugh together. That way my speech is also those 4 minutes that I promised Olav. Hello, you wonderful people. It's nice to see you all. My name is Spence, and I am finally graduating 9th grade. I am no longer a niner. I never thought this day would come. I won't wake up to Jens' voice anymore or his odd choice of music. I won't have any more exams for folkeskole, and I never thought I would see my room that empty. In some ways, I was actually looking forward to this day. But now that it's here, I wish I could go back in time and tell my young self to slow down. Like, a lot. I want to go back to the first week where we didn't have our phones. I want to go back to our first travel where we experienced the world with our friends by our side. But I can't do this right now. I'll only remember the friendships that I made and the hardships that I felt. All these things will remain as memories in my head, and they will keep me laughing and smiling for a lifetime. This year wouldn't have been possible without all our teachers, though. They have guided us through the endless classes and exams, and of course all the drama. You guys have created a safe place for us. You have created a home away from home. You have opened so many doors while we were here, and you've opened even more for our future. In fact, it's a little weird calling you guys our teachers, since you've become our mentors, our part-time parents, and some of you have even become our best friends.
A big thanks to the kitchen for making amazing food. I mean, even the vegetarian food was great, so thank you so much, guys. But just for the years to come, don't ever let the students salt the food again, please. Thanks to the cleaning staff and the janitors for taking so well care of our school when we had a little too much fun in the evenings, or just in general couldn't really figure out how to clean up. To the IT and tech crew, words cannot describe the chaos we would be living in right now if it weren't for you guys being there to help out with printing, connecting to the Wi-Fi, and then connecting to the Wi-Fi again, and after that, every time it shut down. And just in general, thank you so much for helping us making everyday life so much simpler for us. And speaking of simple day, everyday life, a huge thank you to all our leaders and secretaries here at the school for organizing the huge puzzle that we now can look back at and call our year here at Ranum After School College. And last but not least, we need to take a moment to appreciate all the parents here who have sacrificed their free time to create amazing student parties for us students and also made sure we came out of there alive. What I'm trying to say is thank you, thank you, thank you. Thank you from the bottom of my heart for working your asses off every single day. So everyone, please give a round of applause for everyone who's helped this year. One more thing before I go. This has nothing to do with the thank you speech, as I was told to do, but like Frank Sinatra said, I did it my way. That's what I've done with this speech. That's what I've done this year, at least tried to. This is what I will continue to do, because diversity changes the world. So I'm asking you guys, if you listen to this speech, please do it your way in the future. Thank you so much. Tak, Spence. Det var ikke tilfældigt, jeg spurgte dig. Du har altid noget på hjertet, og du har prøvet at redde miljøet blandt 468 teenager. Good luck. Så skal vi have endnu en anerkendelse, og det er Duke of Edinburgh Awarden. Værsgo, Lisa. Hello. So, as we've just celebrated academic success, now time comes the moment to celebrate success that's imposed by oneself. Success where you give yourself challenges and then you strive to complete those challenges. Out of the 462 students at this school, 20 of those students signed up for the Duke of Edinburgh Award. Out of those 20, 5 are now continuing their award at the moment. And out of those 5, one person has completed the award. Before I call up this one person to the stage, I would also like to give honourable mentions to those 4 other people, because despite the fact that they haven't yet completed the award, they are continuing to do so and will complete the award in the coming months. So, without further ado, I would like to give an honourable mention to Levin, Erica, Jin and Christian. And finally, I would like to welcome Erica to the stage. Kira to the stage. Sorry. Throughout the last 6 months, Kira has dedicated herself to doing activities for 1 hour a week. Every week, she's participated in setting herself challenges in physical, in skills, and in volunteering and helping the local community. And she has been out on a 2-day adventure with me and Heiner in that time. So please give a big round of applause to Kira for her dedication to our work. Ja, jeg havde godt nok sådan tænkt på at aflyse det her i år, men så blev jeg enig med mig selv om, at vi skal se de, der står for det frivillige forældreråd heroppe. Værsgo alle sammen på én gang. Og når jeg siger det, jeg tænker på det, så er det fordi, de har stået rigtig meget i skudlinjen for nogle af jer.
Og det har været en rigtig sej omgang en gang imellem på Facebook, og vi overvejede faktisk at lukke ned, ligesom Putin han gør, ligesom lukke ned for Facebook. Men det er også nogle forældre, der står ved og holder rigtig meget af, og ikke mindst holder rigtig meget ud. Og derfor har der været nogle rigtig gode og trygge rammer, som vi i hvert fald oplever det som skole her, at vi kunne overlade jer unge mennesker, og jer andre forældre kunne overlade jeres unge mennesker til, værsgo, kom her, til de her forældre, til at styre de måske Danmarks største ungdomsfester med rigtig god og fast hånd. Så skal vi give dem en hånd alle sammen. Tusind tak til Forældrerådet. Tak for jeres store frivillige indsats. Jeg er helt sikker på, at der er rigtig mange af jer, og rigtig mange af jer, der vil glæde jer til at være med til at arrangere en reunionfest den 29. oktober, hvor der er gensynsdag. Det er første lørdag efter efterårsferien. Ja. Så skal vi over til en ny begivenhed her ved Randum F-skole, fordi sidste år var der corona. Men i forbindelse med, at vi havde et ung mand, der gik bort, så blev der indstiftet en pris og et legat, og det vil jeg give ordet videre til Matt til at introducere. You'll have to bear with us on this one. It might take us some time. The Thomas Rex Knabel Doctor Scholarship was formed in 2020 and is given yearly to a graduate of Randum After School College who is both diligent and smart, but also the best friend. It is important in life to get good grades, but the ability to interact with other people, to be empathetic, and to trust are properties that will always be highly valued throughout life. The scholarship honors the community spirit that is essential for everyone to have a good after-school year and for everyone to feel welcome. The scholarship is created in the memory of Thomas Rex Knabel Doctor, and the recipient is selected by the teachers from Randum After School College who knew Rex. The scholarship is a gift of 1,500 kroner, and it is an honor this year that I have Rex's sister next to me, Alicia, to present the award. This year's scholarship, yeah, clapper. Rex's parents and other sister is also in the audience, so please clap them too. A fantastic family. Okay, this year's scholarship winner is a happy and energetic young woman who always sees things in a positive light and has the ability to brighten everyone else's day, including the teachers, a lot like Rex could. She's known by many, if not all, and her love of life and of her friends is contagious and has really been felt in our community this year. It has been commented from time to time that I can be a bit of a grumpy old British man. However, when I'm sitting in my office and this person spontaneously starts singing in the hallways, even I can't help but look up and smile. She goes past my office saying, "Hello, Matthew." And for that reason, we'd like to invite Enna Lungholm Senvai to the stage to collect this honor. Jeg skal nok lige. Okay.
Jeg vil bare gerne sige tak til jer alle sammen. Sådan legit hver en for det bedste år i hele mit liv. Jeg havde aldrig forestillet mig, at sådan efterskole faktisk kunne være så awesome. Sådan, i sommerferien var det lidt sådan, jeg magter det ikke helt, men det er sgu blevet ret fantastisk, og jeg vil godt sige tak til lærerne for at gøre det til et dejligt sted at være, og et dejligt hjem, og ja, tak til alle sammen, og jeg håber, jeg har en god sommerferie. Det var virkelig rørende, og vi skal over til en lille ceremoni, som vi har lagt hen til i dag, fordi der har været mulighed for at kunne festeholde det sammen med jer. I forbindelse med, at Rix gik bort, der blev der samlet nogle penge sammen fra de tidligere elever og fra venner af skolen, og skolen har lagt resten til, fordi vi manglede steder at mødes, hvor vi som kunne sige, her er centrum af Ranum F-skole, her er det, at vores midte er, for Ranum betyder jo stedet i midten. Vi havde brug for et sted, der var vores signatur for vores fællesskab, og vi havde brug for en cirkel, der kunne samle os. Så i dag vil vi indvie venskabscirklen, eller Circle of Togetherness. Den ligger herovre bag ved os, og nu er Alicia og Anna de på vej ned og klar til at klippe snoren. Så hvis I lige drejer jer rundt, elever, I må gerne lige vende jer rundt og rejse, hvis I har lyst til at se det. Og med de ord, så vil vi i mindet om Rix, om venskab, om kammeratskab, om næste kærlighed, inden vi i vores venskabscirkel. Værsgo, Anna og Alicia. Yay! Tak skal I have. I midten af venskabscirklen ligger der en sten. Oven på stenen ligger der et emblem. Emblemet er et støbt ud af en tidligere kirkeklokke. I må gerne sætte jer ned igen. Og den her kirkeklokke, der er der også lavet 200 andre små emblemer, som er Tognes. Det er et venskabssymbol, som vi har delt ud til venskabsskoler i hele verden. Og på den måde blev vi også midten af venskab og venskabsskoler i resten af verden. De tror jo, at Ranum ligger i København, når de ser på kortet. Yes. Det er computer. Godt. Jeg synes det nok. Vi er nået over til, at vi skal synge Livstræet for sidste gang. Og den skal godt nok have gas. Den skal virkelig have gas. Livstræet, og vi rejser os op i omkvædet. Jeg ved, det bliver hårdt for nogle af jer, men lad os gøre det sammen. Er I klar?
lad os give den max gas. One is going to be a record of 700 pages. Yes. And because we want to have this day with us, fordi vi den her dag med i yearbook, så kommer den altså først ud lige efter sommerferien. Har I mulighed for, har I lyst til at få den sendt? Har I ikke mulighed for at komme til vores gensynsdag? Så kan I gå ind på webshoppen, og så kan I betale for fragten selv. Det koster lige omkring 120 kroner. Den er rigtig tung. Jeg tror, det kommer op på 3 kilo eller sådan noget. It's going to be very hard to send this to Mexico and to Thailand and to US and many, many countries in the world. I think the price was 1500 kroner only for sending it. So we are going to find a solution. And that's why we haven't opened up the webshop today, because we're going to find out whether we can travel there. Actually, you can have a lot of air tickets for the same price of sending this one to all of you in the foreign countries. So maybe we come and say hello to you. Yes. Okay. Yearbook er klar lige efter sommerferien. Gå ind på vores webshop, hvis I vil have den sendt, så kommer den til jer. Og vær opmærksom på, at den også bliver uddelt til vores gensynsdag. Så kan I selv tage den med hjem. Og nu, kære elever, så er det tid til at få beviset på, at I også har været elever på Randers School College. Og det gør vi på den måde, at I går ud til jeres kontaktlærer, når jeg siger til. Når jeg har fået jeres bevis og et årsbillede, og det er så langt, fordi vi er så mange, så I skal finde en stor væg at hænge op på. Så skal I blive stående sammen med jeres kontaktlærer, og så skal I sikre jer, at jeres mor eller far kommer over og tager det her billede og det her bevis. Fordi hvis det bliver væk, så er det et kæmpe arbejde at få det lavet igen, og så bliver du rigtig ked af det. Så sørg for, at dine forældre i dag lige tager hånd om det, for efter den seance, så mødes vi alle sammen inde i skolegården ved livstræet, og danser rundt omkring livstræet for sidste gang og krammer farvel. Og alle forældre er velkomne til at blive her, hvor der er forfriskninger, og gå ned på torvet, hvor der også er frokost nede. Så hvis vi sådan siver lidt dernede. Jeg ved godt, der er rigtig mange, der gerne vil tage billeder over ved livstræet, men selve skolegården er elevernes. Jeg er med på det, som I må stå i vinduerne, I må stå ved indgangen og så videre, men det er elevernes skolegård og elevernes sidste kamp. Yes.